Okay, hvad så venner derude? Og så vil jeg bare lige hvad så derude? Nu er det søndag, og det er vinterferie. Det er mandag, og det er vinterferie. Jeg har været til køretime i dag. Jeg har siddet og set en masse løbelsvideoer om mit hår. Jeg ved godt, det er kun mig, der kan se det, ikke? Nå, men i hvert fald, jeg sidder herhjemme lige nu og sådan noget der. Jeg har været til køretime, og forresten, ønsk mig held og lykke i morgen. Jeg skal til køreprøve i morgen. Så kan vi endelig komme ud og vlogge bil og alt muligt. Sådan. Ej, okay, slap af, bare roligt. Jeg skal jo lige have en bil først og sådan noget. Der er nok lidt tid nu, ikke? Nå, ud over det, ønsk mig held og lykke med det. Please, ønsk mig held og lykke. Og så, hvad hedder det, fordi at jeg er rimelig nervøs og sådan noget. Men ud over det, i dag, der skal jeg på Jagers, som sædvanlig. Og det går ud på, at vi skal kun spille Kendama. Nej, hvor er jeg her? Jeg laver sjov med jer. Selvfølgelig skal vi stå på løbehjul. Og det var mega sjovt, da jeg lige sagde en joke der. Ha, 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 ha. Så skal vi lige se, hvem det er, vi skal derud med i dag. I dag sådan der, så skal, fordi at det er vinterferie og alt muligt, så har Nicolas besluttet at komme til København og alt muligt. Og det er Nicolas Holm Nielsen, som kommer fra Jylland, som jeg nogle gange kommer til at kalde for udlandet, fordi at jeg simpelthen har hørt det som udlandet for mange gange. Det må I meget undskylde alle jyllandere derude og sådan noget der, alle jer, der ser mine videoer, hvis der er nogen, der ser mine videoer. Husk at subscribe, like og kommentar, så får du mest muligt, hvad der sker alt det der, det ved det allerede godt. Og hvis du er ny, så ved du det ikke. Så her er Nicolas. Prøv at tale så hurtigt som muligt, så det ikke bliver kedeligt. Hvad så, Nico? Hvad så? Zoomer helt ind på dit ansigt. Eller ikke helt ind. Og vi drikker lidt Faxi Kondi. Min hund lægger og sover. Vi sidder og ser løbelsvideoer. Men vi skal, hvad hedder det, vi skal se Jagers lige om lidt, så vi kan føre nogle fede tricks af og sådan noget der. Vi finder ud af, hvordan vi fører dem af for jer og sådan noget der, ikke? Så sådan noget. Jeg håber, at det har regnet i dag, men jeg håber, at det kan lade sig gøre, at der bliver lidt tørt udenfor, så man også lige kan nå en lille ses derude. Men det ved man jo aldrig, om kan lade sig gøre, for det er jo Danmark, og det er jo altid det der skøde vejr, som Danmark er, ikke? Dansk vejr, det... Dansk vejr, det... Ja, det er bare lort. Og det er også okay. Det er det nemlig. Det ved I også godt der. Men så, vi ses på vejen ud til Jagers. Bye bye, kamera. Okay, så nu er mig og Nico, vi er ved bussen og sådan noget der. Så vi, og bussen den kommer faktisk nu sådan der. Den kommer dernede af, så vi ses i bussen. Nu er mig og Nico lige kommet til, hvad hedder det? Gentofte. IKEA. I ved ikke om I det der, men I ved i hvert fald godt nogenlunde, hvor jeg er. Hvor vi er og sådan noget der. Men vi er i hvert fald stadig på vej hen til Jagers og alt det der, så vi ses derhenne. Vil du ikke slå hånden på linsen? Nå, men hvad hedder det, så er vi på Jagers nu sådan der. Og prøv at gætte, hvor mange der er her sådan der. Lige nu, så jeg har ikke en skid menneske overhovedet sådan der. Så det er mega fedt, så vi kan bare have en mega fed session klar her. Og den skal vi nok få. Vi skal lige køre lidt, så vi lige kan komme lidt i gang og sådan noget der. Og det er vores ret der, så det gør vi lige og alt muligt. Så vi ses, når der kommer session. Jeg skal nok sige til, når der kommer klip og sådan noget der. Så det er det, der gør nu. Jamen. Okay, så nu har mig og Nico... vi skal til at spille en Game of Scoot, fordi at det, vi har lige spillet en lidt for sjov sådan der lige før, og så tænkte vi sådan der, det kunne egentlig være meget sjovt at tage en lidt mere alvorlig en her på Jagers. Og det betyder så, at vi går i gang nu. Skal I lige se vores skills og alt det der? Det er ikke tricks og sådan noget, men I kommer til at se, hvad der sker. Så nu vi starter scooten nu. Er I klar på det? Nicolas Holm Nielsen versus Markus Arnskjold. Okay, så det er det her. Okay, så fordi vi allerede kommer godt i gang, og det er min tur først sådan der, for en gang skyld, når jeg vender aldrig over Nico sådan der, fordi han vælger altid sten, og jeg vælger altid sagt. Men mit første træk, det bliver en hill whip til manual på en af den lange flatbox. Jeg siger Fuel Hot 180 whip på boxen derovre. Så den her gang, så prøver jeg endnu en gang en hill manual, men jeg laver tail whip ud, hvis jeg har det så.
kender I det der med, at man har lige haft en sindssygt god session og alt muligt, og så lige pludselig bagefter, når man spiller skud, så kan man ingenting sådan der. Det er bare typisk. Jeg går over til den samme boxscan og laver feeble half tricks. Nej, ikke half 360 heel. Okay, så jeg tror lige, jeg bytter lidt om. Jeg, ikke på den samme box igen, men på en granitbox laver jeg whip manuals, heel whip i stedet for. Man skal tænke sig om, jo. Frontboard dobbelt heel på box. Altså, vi kan vel godt sige... Vi kan vel godt lige give ham en redo. Vi giver ham lige en redo, og det må man gerne på vlogs. Der må man gerne sådan noget. Fordi jeg har altid jeg er dårlig til dobbelthed i forvejen, så altså, det er lige meget. Okay, så mit trick det bliver Smith 180 fake til cap 540 ud på den lange box der. Lige derovre. Feeble free heel på boxen, som jeg prøvede tidligere. Jeg har set, fordi altså I kan godt prøve at se mit forsøg sådan der, okay? I kan godt prøve at se det. Det bliver ikke kønt sådan der, så jeg siger det bare lige. Den filmer nu, og det betyder, at jeg skal sige mit trick. Jeg laver feeble grind til smith grind til 360 bar spin på den samme box, som Nick lige udfordrer mig på. Okay. Jeg havde faktisk ikke regnet med at sætte den der, så der blev jeg rimelig glad. Jeg overvejer lige at tage min redo. Ja, gør du det? Hej. Feeble Smith, rewind på den samme box som Markus, lige lavede sit trick. Har du en idé? Ja, jeg har en idé. Er den i fokus? Jeg laver... Jeg ved godt, der er mange feeble grinds og sådan noget der, men jeg laver feeble grinds til DK'et ud. Eller for eksempel til downwhip, eller jeg ved ikke, hvordan jeg gør det. Hvad vil du lave? Alle gør det på en eller anden mærke. Folk ved, hvad det er. Jeg vil spille en noob, men selv den bedste kan fejle. Selvom jeg ikke er den bedste endnu, så kan jeg stadig fejle. Hvad er det, jeg sidder og siger? Lige meget. Yes. Jeg siger det samme som før. Feeble Smith rewind. Jeg dropper mit feeble og siger Smith rewind. No. Jeg har aldrig lavet smith til noget ud, Rick Rearend eller et eller andet. Ja, jeg har SCO nu, sådan her. Det er mega pinligt. Nej, vi har det jo bare sjovt. Slap nu af derude. Lad være med at tage det så seriøst. Ja, velkommen Marcus tilbage. Marcus har SCO. Ja, jeg har SC. Ja, Nico har SC, og jeg har SCO. Ja. Men Nico får muligvis brug nu, hvor jeg laver 180 fake til 180 wallride-agtigt. Wallride-agtigt til hard 360 ud-agtigt fra wallriden til flad. Jeg tager min redo. Ja, SCO til Nico. Det står lige, men Markus skal være bange nu, fordi nu sætter vi gamet op. Jeg siger frontboard full whip, eller jeg laver roto whip, men Markus gør bare det han bedst kan på den samme box. Jeg laver også roto whip. Ja, altså frontboard til roto whip. Okay, jeg har et trick, men vi bliver lige nødt til at gå op på minuampen, før jeg kan fortælle jer det, okay? Så jeg laver whip til back 50 til 270 fake i på den der rampe. Jeg har ikke lavet den i så lang tid, og jeg har ikke lige lyst til at dø i dag, så jeg tager bogstavet. Men nu når mig... Kan du måske give et fake forsøg på det? Ja, det kan du godt, Nico. Hvor er det
ærgerligt. Vent lige lidt. Hvad er det? Hvor mange bogstaver har du nu, Nico? Ja, jeg har dobbelt O. Nu når Marcus han laver minimum trick, så gør jeg også. Det siger 540 på det. 540? 540. Okay. Okay, jeg vil bare lige sige sådan her, jeg ved godt, det er rimelig sådan der, jeg ved ikke, hvad man skal sige sådan her, men i hvert fald, jeg gør det ikke særlig højt op, fordi jeg er rigtig bange for at gøre det her. Må jeg lige sige en ting her? Og jeg vil lige sige en ting med her, der er stor forskel på at gøre det på en rampe, og gøre det på en flatbox i cap ud sådan her, så det skal I bare vide. Jeg bruger min redo, jeg bruger min redo. Nej, jeg har aldrig kunnet det her! Oh my god. Hvad kan jeg høre? At jeg har SC-O, men det har Nico også, og nu er det min tur, så nu ser vi, hvad der sker. Okay, så kameraet filmer nu, og det betyder endnu en gang, at jeg skal sige mit trick. Og det har jeg gjort en del gange efterhånden nu. Nå ja, jeg laver 180 barspin til fake hen af boksen derhenne, en lang flatbox, den længste der i hele bakken. Og så laver jeg 360, eller full cap barspin til fake bagefter, og så bare 180. Ja, okay. Jeg prøver at lave en 70 lip på den der blå dims derovre. Nej! Yeah! Okay, så jeg ved ikke om det her det ændrer en på gamers shooten, men prøv lige at se. Jeg prøver at lave en whip til manual til frontside 180 ud. Nico er det. Jeg har vundet Gamer Scooten sådan der. Mit hår, det har fået vinger endnu en gang. Ja, jeg synes lige, vi skal give ham sådan en pie for knuckles sådan der. Jeg synes, det var en virkelig god scoot faktisk, så det gør vi lige over at gøre. Og han sidder herover, han er helt deprimeret. Ej, slap af. Det er ikke så seriøst. Det er så godt sådan der. Bare sådan, man kan sige, at det er et godt spil sådan der. Så high five. Good game. Vi ses.